på taxamænden dukker ud direkte om natten. Hvad er klokken? Den er cirka 20 minutter i 4, og jeg har været cirka på arbejde en halv time. Jeg holder i Gentofte, nord for København, og venter og venter og venter. Og når nogen taler om god jagt, så når det er min sidste hilsen, ja, men så handler det selvfølgelig om os, der starter tidligt, the early birds, som ligger herude og venter på at få nogle af de længere ture. Og jeg synes lige, I skulle se, hvordan det ser ud her om natten. Og så en lille smule op ad morgenen, så er det sådan, det foregår. Klokken er lidt over 7, og så slemt er det ikke, men det bliver værre i løbet af dagen. Og så er der en pause op ad formiddagen. Jeg vil bare sige et par ord nu om noget, som jeg egentlig havde tænkt på ikke at ville komme ind på i forbindelse med min blog, fordi det er sådan en træls diskussion. Den handler om vores trafikkultur i det her land. Det, der nogle gange er lidt specielt i den danske trafik, og det synes jeg simpelthen, vi skal tænke over, det er, at der er, hvad skal man sige, en umådelig lyst til, at alle holder på deres og spiller politibetjente over for hinanden. Sådan på det helt lovgivningsmæssige, så bliver det jo set med det der med, at folk aldrig trækker ind til højre på motorvejen, fordi jeg kører 110, eller 90, eller 130, og det må jeg her. Og så bliver jeg liggende, og så skal de ikke komme bagfra på den måde. Den anden del af det, af det med at være politifolk på andres vegne, det er en... Nu er det altså slut med i Danmark at gøre grin med Sydeuropa og deres brug af hornet. Nu gør jeg det alligevel. Jeg tog kørekortet for ikke så lang tid siden, for et par år siden, og lærte, at det faktisk kun var i absolutte undtagelsestilfælde, faretruende situationer, man må bruge hornet. Sådan er det ikke i Danmark. Det bliver brugt hele tiden og ustandsligt. Og lige bag ved den der irritation over, at nogen af os bliver irriteret over, og at der bliver sendt et signal, vi stopper op for at kigge, hvad der er galt, og så er der ikke noget galt andet, end der er en, der er irriteret. Der gemmer sig igen den der lille små, danske smålighed, der handler om, at der kørte du ind foran mig, det er irriterende. Det behøver slet ikke at hænge sammen med noget som helst faretruende. Det er den der med, at man i den grad skal fortælle andre folk, at der gjorde noget galt. Og for et par uger siden, der var det altså ved at gå galt for mig på en helt anden måde. Fordi der kørte jeg lidt kvikt ud fra en sidevej. Man kan altid tage en diskussion om, om afstanden var irriterende. Jeg mener ikke engang, den anden person behøvede at sætte farten ned. Jeg kørte kvikt op. Jeg kører en hurtig bil. Han dyttede fuldstændig, som om der hang et eller andet ud af bilen, kørte op på siden, jeg rullede ned, og så sagde jeg til ham, det skulle jeg selvfølgelig ikke have gjort, om ikke han skulle tage og slappe en lille bit smule af, og han jo ikke var politimand. Så farede han ud af bilen, vi var stoppet ind til siden, og jeg måtte simpelthen rulle vinduet op. Rul ned, for helvede, råbte ham. Og jeg er sikker på, at der kunne have været øretæver i luften, hvis jeg havde lyst til det. Det har jeg selvfølgelig overhovedet ikke lyst til. Så nu vil jeg altså bruge den lille prestige, der måtte være i at være taxamanden, til at give det råd til os herhjemme, at hold dog op med at lege politifolk, det tager andre sig af. Og lad være med at forurene vores natur med at bruge hornet som støj hele tiden. Og så kunne det være lidt sjovt, hvis vi kunne vise, at den der venlighed, den der danske rarhed, som vi er så glade for, at den i virkeligheden er med til den, der er på plakaten med politimanden, der følger de små ender over vejen. Der er lidt ligevel lang afstand fra vores selvopfattelse og til, hvordan vi opfører os derude. Det var det, jeg ville sige. Op mod weekenden vil jeg ønske alle jer, der har fri, hygge og ha' det rart, og er vejret må blive, som det har været det sidste stykke tid i det her vidunderlige forår. Til kollegerne, der skal ud og køre, har jeg en ting at sige. Ha' en rigtig god jagt.